Velkommen til en kort seance om, hvordan vi administrerer i skyen og hvordan det hænger sammen. Så først og fremmest, så lad os lige få den der på, så der. Nu skal jeg lige have fat i sådan en. Jeg hedder Pike. Det har I sikkert set nogle gange, hvis I har været her før. Så, men derudover, så vil jeg bare sige, jamen, når vi nu snakker sky, i tidligere versioner af Business Central, jamen, der havde vi en database, og de første versioner, jeg havde, der fik man en diskette, og så installerede man den, og der var så en indbygget database i. Det var jo meget interessant. Så senere hen, så fik vi noget SQL Server, og så gik vi stadigvæk rundt og sparkede lidt til den her SQL Server, og sørgede for, at der var RAM nok på, og måtte tage en sikkerhedskopi en gang imellem, og så videre. Hvor mange af jer laver periodisk tjek af sikkerhedskopierne, om de overhovedet laver noget? Der var en. Det var godt, fordi det er jo tit det, man ser, det er, at folk de har gået og taget sikkerhedskopier de sidste 15 år, og de har skiftet bånd, og så er der bare ikke nogen, der har set, er der overhovedet noget på båndet. Og når de så kommer og skal restore, fordi at det hele er braget ned, jamen så har de et problem. Så alt det der, det slipper man for, når man kommer op i skyen. Men det gør jo så, at nu har vi jo så det her miljø, det her environment, som de kalder den, og så et miljø, som vi har i skyen. Og det her miljø, det kan bestå af flere forskellige regnskaber. Og det vil sige, at vi skal jo så håndtere det her på en eller anden måde. Ofte så er det sådan så, at det her service-tier, som det smukt hedder, vi kunne jo godt tænke os at måske have flere service-tiers. Hvorfor? Jamen det kunne jo godt være, at vi har flere forskellige databaser, hvor den ene er en testdatabase, en af dem er en udviklingsdatabase, og en af dem er en driftdatabase. Og det vil sige, at så skal vi jo håndtere dem på en eller anden måde. Og vores testdatabase, det kunne jo godt være, at vi er interesseret i at opdatere den med jævne mellemrum. Så derfor så er der en anden form for service, der skal gøres heroppe. Og til det brug, der skal man bruge det, der hedder en admin. Og admin, det findes på to forskellige niveauer. Fordi når man har Office 365, så får man også det, der hedder en global admin. Og det kan godt være, det er jeres partner, men det kan også godt være, det er en hos jer, der er jeres global admin. Typisk så er de her globale admin, det er ikke særlig glad for at udlevere det der password. Fordi der kan man lave mange spændende ting inde. Så vi kan jo lige prøve at se, hvordan sådan noget ser ud. Nu er jeg lige startet op her. Og der har jeg så, jeg har simpelthen en hel profil her kun til admin. Så I kan se deroppe i toppen. Hvis jeg nu fjerner den her, jamen der har jeg så til partnersource, jeg har noget domæneadmin, jeg har noget der, der er admincenter, kontrol og Microsoft 365 admin. Alt det der er kun til admin. Og det vil sige, når man har en speciel profil, jamen så kan man simpelthen logge ind med den, og så have et specielt bruger-ID på den. Og det har jeg så også. Nu har jeg logget ind på den anden her med min administrator. Så nu er jeg så tæt på Gud, som man kan komme i IT-verdenen, at jeg er den, som har magten herinde. Og det vil sige, at herinde, der har jeg simpelthen en række brugere, som jeg kan så sætte op, hvis jeg nu lige får trykket på den også. Og der har jeg så aktive brugere. Og der har jeg så sådan. Så alle de her, det er brugere, som er, alle de her, det er alle fem, er brugere, som ligger herinde. Og ham her kan jeg godt lige slette igen, fordi han har ikke noget at gøre der. Sådan. Det er nemlig også mig. Så væk med den. Så, men det er her, hvor vi sætter brugerne op, og hver af de her brugere, jamen der skal vi så tildele eller fratrække licenser til dem til BC. Så hvis I får en ny medarbejder, jamen så skal de jo selvfølgelig have et Office 365, det får de her, så popper de op på den her liste. Samtidig går vi ind, og så siger vi, jamen hvilke rettigheder skal de have herinde? Hvad er det for nogle apps, som de skal have adgang til? Og jeg går ind i licenser. Så herinde der har jeg så min licens, og du kan se, at ham her har adgang til Business Central Premium. Det er fint. Der er så også nogle andre ting. Han har så også adgang til Microsoft 365 Basic og sådan lidt andre sjove ting og sager. Power Apps Plan 2 Trial. Og så har jeg så en Power BI Free. Det er fint. Og det vil sige, at hvis jeg nu opretter en ny bruger, jamen, så går jeg herind. Jeg kan gå ind og sætte et hak i der, hvis jeg har købt licenser nok til det. Hvis jeg ikke har købt licenser nok til det, så skal jeg lige have fat i partneren. Så jeg skal altså lige bruge en ekstra bruger til min Business Central, eller til min Office, eller hvad det nu måtte være. Så godt. Så det vil sige, at det er det første sted, vi er. Og
typisk så tager de her globale admin, de er sådan lidt perfide, så de vil helst ikke af med passwordet til den her. Og så kan vi så sige, jamen godt, jamen vil du så administrere de her service tiers? Så begynder de at sige, nej, det der Business Central, det der ERP noget, det vil jeg overhovedet ikke røre ved. Og så siger de, jamen godt, jamen så kan du så udnævne en af os herinde til at være Dynamics 365 admin. Okay, så det vil sige, at vi har global admin, det er en ting. Og nu går jeg så lige ind på den der igen. Og så går jeg herned og siger, men ham her, han skal så udnævnes til admin på. Ja, og der kan vi se, der har jeg sådan forskellige her. Global Administrator, og så har vi sådan forskellige andre administrators. Men jeg har også hernede under den der Show by Category, der har jeg også en, der hedder Dynamics 365 Administrator. Og det vil sige, det er sådan en som ham, der kan gå ind og arbejde med de her service tier. Det vil sige, kunne gå ind og se, hvor mange brugere er der på, hvilke apps er der sådan noget, og så videre. Så, og det er et helt andet sted end det her. Så når han er så blevet lagt ind som det, der hedder Global Admin, når han så logger på Business Central, så kommer denne her op. Den siger simpelthen, you are assigned to the Global Administrator role in Business Central, but you are not assigned to a product license. Det betyder så også, at jeg kan arbejde med brugere, jeg kan arbejde med service tiers, men jeg kan ikke oprette en faktura. Og sådan skal det være. Hvis I spørger jeres revisorer, så vil de sige, at en administrator må ikke også have adgang til funktionaliteten. Det er noget med adskillelse af funktioner og sådan et andet guf. Så ikke mindre firmaer? Opretter to forskellige brugere. Ikke? Altså hvis du er, i det her tilfælde, den der admin-konto, den får du gratis. Og det samme med nogle visse andre typer brugere. Der så opretter du bare flere brugere til samme person? Så opretter du flere brugere til samme person, og typisk så vil de sådan hedde initialerne normalt, og så hedder den ad-initialerne. Og det er det. Og det bliver så administratoren, ikke? Og det er simpelthen, men det er revisionen, der, som siger det. Altså, så når vi nu kommer herind, så har vi så, og som sagt, ingen adgang til noget som helst andet, end at der er nogle ganske få ting, vi kan lave. Vi kan gå herned, og så kan vi se, har vi her e-mail-status. Undskyld mig, nu fik jeg lige rodet med den her igen. E-mail-status, har vi noget e-mail, som vi kan sende og modtage? Jamen, det kunne vi måske godt gå ind og kigge på. Men som udgangspunkt, så kan jeg ingenting lave herinde. Men det, jeg kan gå ind og lave, det er, at jeg kan gå ind, og så kan jeg sige brugere. Users, det er sådan, staver man ikke til brugere. Der, brugere. Den er på engelsk, sorry. Users, der. Og så går jeg så lige ned, og så siger users. Godt. Det, der er specielt ved skyen, det er, at jeg kan ikke gå ind og lave nye brugere. Og det kan jeg ikke, fordi at de skal altid komme oppefra Office 365. Eller Microsoft 365, som det så smukt hedder. Så det, jeg kan gå ind og gøre nu, og nu ser det ud, som om jeg har gjort det en gang, det kan jeg så ikke lige huske. Men der kan jeg så gå ind og sige, godt, heroppe i den der, der har jeg så den der Update Users from Microsoft 365. Så det vil sige, at jeg har givet licens, og nu kan jeg så hive dem ned herover. Hvis jeg gør det her, så hiver den samtlige brugere ned fra skyen. Okay, det kunne godt være, at hvis jeg har 825 brugere, at jeg ikke har lyst til at gøre det. Så derfor så kunne det godt være, at jeg skulle gøre noget lidt andet. Og der kan jeg så gå herind og sige, hent lige alle de nye brugere. Eller gå ind og pege, opdater lige informationer på denne her bruger. Så det vil sige, at jeg har de der to, som kan gøre det lidt lettere for mig. Men altså lige nu, så har jeg altså ikke mere end 5 brugere, så det behøver ikke at tage så lang tid. Så tager jeg lige og gør sådan der, og så siger jeg next til den. Så, og så siger den her, at der er 11 ting, som kan 11 ændringer, og det er så ikke 11 brugere, det kunne jo så bare være, at det er nogle rettigheder af en eller anden art. Men det her, det giver kun adgang til systemet. Det giver mig ikke adgang til at bogføre noget eller noget som helst. Så det vil sige, at jeg skal så ind på hver af de her nu, og så manuelt gå ind og sige, jamen ham her, jamen, han må gå ind, og du kan se, der står bare Intelligent Cloud, det er alt, hvad han må. Men der kan jeg så gå ind og så tildele ham en gruppe eller nogle permissions hernede og fortælle den nøjagtigt, hvad det er, han må. Så han har kun fået adgang til systemet lige nu, men han må ingenting derinde. Så, og det er så dejligt nemt, så hvis man skriver super hernede, så har han lige alle rettigheder. Det er ikke nemt. Så
Godt. Så på paneldiskussionen i går, der havde vi nogle diskussioner omkring, hvad gør vi så, med, når vores partner gerne vil have adgang til vores system? Skal vi så købe en licens til det, eller hvad skal der ske der? Og det svaret er, nej, det skal der ikke. Det er nemlig sådan, at partnerne de får en oversigt over alle deres kunder, over alle løsningerne. Og det vil sige, når de vil logge på en af jeres databaser, jamen så klikker de bare på den, og så går den ind midlertidigt og opretter en gratis bruger for partneren. Og det vil sige, at så kan partneren så lave de ting, der måtte laves der, og det vil sige, at når han går ud igen, så forsvinder den bruger igen. Så det er jo sådan forholdsvis simpelt. Og det er sådan, og det er jo meget godt, det er gratis. Så har de så derudover oprettet en række gratis brugere, som I kan bruge til revisorer og eksterne bogholdere og sådan nogle ting. Og de koster som sagt gratis, men det er noget, man stadigvæk skal købe fra sin partner. Så man skal simpelthen ringe til partneren og sige, vi skal bruge nogle af de her gratis brugere til vores revision eller til vores det ene og det andet. Og det vil sige, på fuldstændig samme måde, så kan man så gå ind her som administrator og kun som administrator, kan man så gå ind her og så sige, jeg kunne godt tænke mig at invitere en ekstern konsulent til det. Så det er, der er så en bla bla bla, det er hvem må og hvem må ikke og sådan noget, og det, der er sådan mange sjove diskussioner her. Så det vil sige, jeg kan simpelthen gå ind her, og så kan jeg sige, den der, jeg inviterer lige mig selv. Og det er shift-knap. Jeg har købt ny maskine, jeg har bare ikke tid til at installere den. Sådan der, det er mig, og så siger den hernede, at der er en eller anden welcome email, og så kan jeg så sende den afsted. Så det er nemlig sådan så, at der er faktisk i den nye version, der er der indbygget et e-mailsystem i, så jeg har en udbakke, jeg har en sendt e-mail, så det jeg måtte i gamle dage, hvor hvis jeg sendte fakturer til kunderne, jamen så havde jeg typisk en konto, hvor det blev sendt tilbage til, sådan som BCC, så jeg vidste præcis, hvad der var sendt. Det behøver jeg ikke mere. Og så siger den, inviterer en ekstern konsulent, og hvis jeg snakker længe nok, så kan det jo godt være, at den hopper ud. Så siger den, at jeg er nu successfully invited, og jeg kan rent faktisk gå tilbage. Lad mig lige se, om jeg kan få lov at gøre det. Så kan jeg lige prøve at se hernede. Hvis jeg nu går ind og siger send e-mails, så ligger der, you have been invited to Microsoft Dynamics, og der kan jeg så se, hvordan ser e-mailen rent faktisk ud. Og det eneste, som jeg behøver fra denne her, det er så at klikke på den her link, og så har jeg adgang til systemet. Men hvor meget adgang har jeg? Jamen, jeg har kun adgang til at komme ind, men jeg kan ikke se noget, jeg kan ikke gøre noget derinde. Og der sker jo så, fordi når jeg har været inde og godkendt den, det bliver jeg så lige nødt til at gøre. Nu gør jeg lige det, man aldrig må gøre under en demonstration. Jeg åbner lige min mail, fordi så begynder jeg lige pludselig at skulle, nå, gud, er der problemer der hos den kunde? Så må jeg jo hellere lige. Men lad os se, hvad der sker. Og tager vi lige og lukker den her, og så siger vi der. Så, you have been invited to bla bla bla, og så kan jeg bare klikke på den her. Så går den så tilbage, og så kan jeg logge ind, og så har jeg lige pludselig adgang til systemet. Og hvis jeg går herover under den her, og læg lige mærke til, at nu er jeg logget ind som min egen bruger. Nu er jeg ikke logget ind som administrator mere, så jeg hopper lige tilbage en gang på den dernede. Det er min administratordel. Og så går tilbage her, og så går jeg lige ind i bruger igen. Users, der er 5. Og så skal vi så lige se, om den kommer på et eller andet tidspunkt. Jeg skal lige bruge en Ctrl+5 her. Men ikke desto mindre, så dukker han brugeren op, som lidt ligesom det her, der står, hvor der står en eller anden ekstern, og så står der snablag min Office 365 mail på den måde. Så sådan er det. Det er brugerne og eksterne brugere. Så det næste det er, at når jeg nu er logget ind som administrator, og det kan I se på den sorte linje heroppe, hver gang jeg er over i den anden, så har jeg en blå linje heroppe, og så er jeg inde som almindelig bruger. Og det er faktisk derfor, jeg har gjort det på den måde. Også det er derfor, jeg har det der mystiske logo deroppe, så ved jeg, at nu er jeg inde og lave noget gris.
Fordi det, der sker som almindelig bruger, så har man ikke adgang til admincenter. Det får man, det kan jeg se herover. Hvis jeg går ind som almindelig bruger, der er ikke noget admincenter dernede. Så kan jeg gå herind, tage den, og så kommer jeg ind i der, hvor jeg kan administrere mine servicetier. Jeg har per produktion, der har jeg en servicetier, hvor en produktion, så har jeg tre sandboxes, som jeg kan bruge til forskellige ting. Det kunne være, i det her tilfælde, der har jeg en produktion, som jeg faktisk ikke bruger som produktion. Den der privat, det er faktisk en kopi af min BC14, som så bliver replikeret op i skyen. Så jeg rent faktisk har to forskellige BC'er kørende. En i BC14 og en i skyen, som kører BC18. Og så replikerer den en gang imellem. Det er noget, der hedder cloud migration. Det er ligegyldigt. Det har ikke noget med det at gøre. Men det kan jeg så gøre herinde, fordi så kan jeg gå ind og teste på, hvordan ville det være for mig at arbejde i skyen. Skidt med det. Så de her sandboxes her, der kan man have forskellige sprog, man kan have forskellige versioner. Man kan se, at den der, den ligger i 18.5, det var fordi jeg oprettede den i går. Den her ligger i 18.4, og der ligger så en available update klar. Og der kan jeg så herinde i den her gå ind og sige, okay, jeg ved, der er en available update, men jeg har altså ikke lige tænkt mig, at den skal opdatere lige nu. Så der kan jeg gå ind og fortælle, hvornår vil jeg gerne have, at den skal opdatere. Og der kan jeg så prøve at se, hvornår kan jeg så skubbe den hen, og jeg kan se, hvor langt, at jeg kan få lov til at gå. Og jeg kan se, okay, 11. oktober er den seneste dato, jeg kan få lov til at opdatere. Så det vil sige, hvis jeg siger, at jeg er lige i gang med årsafslutning, jeg har simpelthen ikke tid til, at den begynder at lave et eller andet rod ind i min database, så kan jeg gå ind og sætte et update window og sige, når den er færdig, så kan den få lov til at lege. Jeg kan også gå ind og sige, hvornår skal den gøre det, hvad tid på, og der kan jeg så sætte update window herop, hvor jeg siger, jamen fra klokken 1 om natten til 6, der laver vi alligevel ikke noget, så der kan den godt få lov til at lege lidt. Så det er jo lidt smart. så skal man ind og sige OK til update? Nej. Er det muligt at sætte den også bare køre om natten, hvis du vil? Ja, den kommer, når den kommer. Men du kan jo så sætte, hvornår på dagen vil du gerne have, at den kommer. Okay. Ikke? Sådan så, at den kommer ikke midt i arbejdstiden. Og det er jo det der update window, som du gør. Og så kan du så gå ind og sætte en dato. Og du kan jo godt gå ind og sige, ved du hvad, vi ved, at i morgen, der skal vi alligevel på firmaskovtur, så vi tager simpelthen og siger, kan du ikke gøre det i morgen? Og så i morgen nat, ikke? Så det er ikke nødvendigt at gøre det der? Det er ikke nødvendigt. Det er kun, hvis du vil udskyde, ikke? Ja. Og i går, der havde vi nogen, der sagde, at vi har fra start december til slut januar, der har vi sindssygt travlt, så der har vi bare ikke tid til det der. Og der kan man så få lov til at gå ind og udskyde den her i en periode. Og jeg tror nok, jeg fik at vide, at fra næste version, så kan man udskyde op til 90 dage. Og det gør jo, at så kan man få lov til at gøre det på et tidspunkt, hvor man ikke har fuld fart på. Så vil nye updates, der automatisk bliver udskudt, så hvis de skal komme i kronologisk rækkefølge? Nye updates? Når der kommer senere, så de er automatisk udskudt. Ja, det vil alt sammen blive udskudt. Ja, alt sammen. Så den sætter simpelthen på hold, og så kommer den, og så vil den så opdatere alle sammen, når du når derhen til, ikke? Alt, hvad der måtte være kommet i mellemtiden. Så det var den ene ting, som jeg kan gøre herindefra. Det andet, jeg kan gøre, det er, at jeg kan gå ind og se, hvem man faktisk er inde på lige i øjeblikket, hvem man er logget på. Og så kan jeg smide dem ud, hvis jeg ikke gider at se på dem. Så hvad fanden laver revisoren derinde lige nu? Ud med ham. Og så kan jeg gå ind og se, hvilke apps, der er installeret. Jeg kan gå ind og hente her på databasen, der kan jeg faktisk downloade hele databasen og installere den lokalt på min SQL til at arbejde med et eller andet. Og det får jeg i det, der hedder et backpack-format, som er et eller andet SQL-format, som jeg kan arbejde med. Derudover så kan jeg gå ind og lave support request direkte til Microsoft. Jeg kan også gå ind her og fortælle, hvem er det, man skal ringe til, når brugeren sidder og siger hjælp, hvem er, så kommer der til at stå ring til ham, eller skriv til ham, eller gå ind på den hjemmeside. Og hvis hele lortet er nede, jamen så er det den her, det er den store røde knap. Den ryger direkte til infrastrukturgutterne hos Microsoft. Og det vil sige, at de siger, og nu så har vi virkelig et problem, ikke? Og hvis man klikker på den, jamen så kommer der sådan op og siger, jamen, hvad er det, der er sket? Og det er selvfølgelig kun på produktionsmiljøerne.
Og så, hvad er det, jeg kan? Jamen, jeg kan simpelthen ikke komme ind på min web, eller jeg kan slet ikke logge på færdig bruger. Alle brugerne, der er ikke noget, der kommer på. Og så kører den direkte ned, og så kommer de bare bu med blå blink og det hele. Så har jeg så en mulighed for at lave en kopi af min database tilbage i tiden. Så lad os sige, at junior-eleven, han har siddet og leget lidt med en slette-funktion, og så kommer han lige til at slette alle kunderne. Damn, jeg hader, når det sker. Og det gjorde han i forgårs klokken et eller andet, og så går vi simpelthen ind og siger, okay, i forgårs, det var der. Og så siger vi, jamen det skete klokken 2 om eftermiddagen, så burde vi måske der, så PM, og det vil sige, så tager vi lige klokken 1.56. Og så kan vi tage og lægge det her ind på en sandbox, sådan så at, nu skal jeg så lige rulle lidt ned. Så kan vi lægge det ind i en sandbox, og det vil sige, at så kommer den op som et miljø ved siden af. Nu har jeg brugt dem alle sammen, men det er ligegyldigt. Så kan jeg bare give den et navn, og det vil sige, så får jeg en kopi af databasen, som den så ud i forgårs klokken 1.56 om eftermiddagen. Så hvor langt kan jeg gå tilbage? Men jeg kan gå tilbage til sidste gang, den blev opdateret. Og det vil sige, at jeg kan se, at den her blev opdateret den 8. Jeg kan ikke gå længere tilbage end den 8. Behøver jeg det? Det ved jeg ikke. Det er jo, hvis man har problemer før den 8., så har man et problem. Men der kunne man jo godt have haft denne her, og der kan man gå ind og se, hvornår er den sidst blevet downloadet. Og det vil sige, så ved jeg, hvornår har jeg en kopi her. Det jeg selv har lavet, det er, at jeg simpelthen har to forskellige. Jeg bruger den her som backup, og det vil sige, at jeg har den liggende på min egen derhjemme, og det er så en SQL-server. Men samtidig så har jeg den også liggende i skyen, og den ligger hver dag, og så lige replikerer op til den. Så har jeg sådan en sikkerhedskopi der. Og hvis alt går galt, så kan jeg bare switche over til den og køre videre i skyen. Yes, sir? Nogle af de her ting, det er nogle, som jeg vil sige, det var noget, vi selv gjorde. Nogle af de ting, du har vist, det var noget, der ligesom, i hvert fald i dag, vi er ved at scanner vi om og, ja. Og gøre. Hvad ser du ligesom? Ser du, at alt det her, det er noget, som firmaerne selv gør? Det kommer lidt an på. Altså, man kan sige, at noget af det her med brugere, det kommer an på, hvad ressourcer du har i firmaet. Ikke? Hvis du har en IT-chef, som i øvrigt har styr på alle mulige andre ting, fint, så kan han også være herinde. Hvis ikke, så ring til Skanderby. Ikke? Så er det dem. Fordi de kan gøre det, at de kan udnævne jer, en hos jer, til Global eller til Dynamics 365 admin, mens de selv er Global admin. Ja, så? Kunne du replikere din drift ned i en sandbox? Det kunne jeg sagtens. Og det gør jeg simpelthen ved, at jeg går ud på mit arbejde environment, så trykker jeg ny her. Og herude, når jeg nu lige får trykket ny, og den kommer op, så kommer der brokker sig, fordi jeg ikke har flere ledige, men det gør ikke noget. Og så kan jeg simpelthen gå ind og sige, at jeg vil gerne lave en ny, og den skal hedde kopi. Og så kan jeg sige, kopier produktion, der, buff, der skal være en sandbox, og jeg kopierer produktionen, sådan. Nu får jeg en kopi af produktionen, lagt direkte over i min kopienhed, og så kan jeg lægge og rode der. Og altså, det kan man sådan gøre med jævne mellemrum, så man har en testdatabase, der er opdateret. Så man kan jo også ringe til Skanderby og sige, gør lige det, men de tager jo så nok betalt for det. Jamen, det gør de. Det er jo det. Det ved man. Så derfor så kunne det jo godt være, at I både skulle have en Skanderby Global Admin, men måske også en hos jer, som var udnævnt som admin, som så ikke er deres normale bruger. Så. Derudover så kan jeg gå herned, og så kan jeg se, hvor meget har jeg rent faktisk brugt af det her. Og som udgangspunkt, så har jeg 80 GB plus 1 GB per bruger. Og det kom simpelthen, i starten der var det 80 gigabyte, og nogle af de store firmaer, de sagde, 80 gigabyte, ikke? Vi har 250 brugere, hvad skal vi bruge 80 gigabyte til? Jamen, så siger de, okay, jamen, så får I 80 gigabyte plus 1 gigabyte per bruger, og så er der lige pludselig 330 gigabyte, eller pokker det nu, kan jeg opsøge. Og så er vi sådan, så begynder vi at komme derop af, ikke? Så kan vi gå ind og se, faktisk kan vi gå ind og se, hvad er det, der tager pladsen hernede? Hvor vi kan få en liste af tabeller, hvor vi ser, hold da op, hvorfor ligger der så meget? Jamen, hvem er det, der har lagt alle de billeder ind, eller et eller andet? Og når vi nu snakker om billeder, så er de faktisk ikke en del af databasen. I hvert fald ikke beregningen. Godt. Det var sådan den korte introduktion til administrationssystemet i skyen.
skal lige se, om jeg har glemt noget her. Det tror jeg faktisk ikke. Så. Andre spørgsmål? Jamen, så er det bare tak for nu. Og skal vi så ikke få noget frokost? Jo.